Yep, vi kører! Hej med derude! Jeg tager til Hillerød og køber morgenbrød og henter min avis. Så tager jeg hjem igen for at læse i den og keder mig naturligvis. For der er tryk på, sensationen tryk på. Du kender tonen, lidt dur og lidt mål. Lidt sex og lidt vold, og en splitter når en killing side. Og en splitter når en killing side.